Så vi sorterer sådan set ikke affald, hvor der arbejder i pladser. Det har de sådan set sorteret de borgere, som kommer. De sorterer deres trailer hjemmefra, og så har de den rækkefølge, som container de står, og så lader de af og sorteret. Og så henviser vi så, hvis de er i tvivl om nogle ting. Ja, de fleste kemikalier, som vi får, er farlige. Og derfor beskytter vi os også med handsker og sikkerhedsbriller og sådan nogle ting. Og vi har regler om, at vi skal have beskyttelsesdragter over, og vi skal have sikkerhed, værnemidler, handsker, briller, åndedrætsværn og sådan nogle ting. Nej, det burde egentlig ikke være nødvendigt. Nej. Ja. Altså vores kemikalier, de skal opbevares i de beholder, som vi får udleveret fra vores aftag, som er stener på Fyn. Det farligste kemiske stof, det er muligvis kviksølv, tror jeg. De blev afleveret i vores deponi ude i Vestergammelby. Og så blev de deponeret i uge. Altså det er det samme som en losseplads. Ja, vi har alle sammen kursus i at behandle kemikalier. Og det skal man ligesom have for at kunne arbejde på en genbrugsplads. TV, det blev genbrugt til at lave TVA igen. Så man mener, det er omkring 87% af TV, man ligesom skiller af, og som så blev smeltet om til nye produkter, altså inden for elektronik. Altså, hvis man tager i betragtning, at Thy er en forholdsvis lille by, ja, så vil jeg sige, at elektronik er den ting, man undrer sig mest af, at det kommer så meget elektronik. De farlige kemikalier, de bliver sorteret på de beholder, som de har til, og så bliver de transporteret med vores aftag med lastbiler til Fyn. De blev sendt til forbrændingsanlæg i Kolding. Dem kommer de med deres lastbiler fra et genbrugscenter, som så kører dem til Løgumkloster og sorterer dem og sælger dem op i butik, hvor man så kan købe dem i genbrugsbutik. Det har vi en vognmand fra Kolding, som henter de ting og kører dem så til Kolding for at blive brændt i forbrændingsanlæg. Ja. Det blev rigtig mange ting genbrugt. Vi har faktisk kun 2 containere og Thy genbrugsplads, som det var det på i dem til deponi. Og det er en af det ene, som ikke blev genbrugt på en eller anden måde. Isoleringsmateriale, fortrinsvis. Marmorplader og skorstensaffald og ja, sådan nogle ting, som man ikke lige har fundet ud af, hvad man kan bruge til.